Velkommen til vores matematikfremlæggelse om økonomi for streg annuitet. Vi har valgt opgaven Pariserhjul, hvor vi både vil komme ind på noget annuitetslån og noget opsparing. Men vi vil også komme ind på noget valutaomregning. Ej, hvor lækkert. Annuitet, det er en lille smule ydelser, så det vil sige, hvis jeg for eksempel den 1. januar sætter 100 kroner i banken, og igen den 1. februar sætter 100 kroner i banken. Så det er altså to lige store ydelser, og de betales med lige store tidsintervaller. Praktiks! Terminer! Når man taler om annuitet, taler så både om lån og opsparing. Lån og opsparing! Og de gør brug af forskellige former. Vi skal finde ud af, at Silvia har blivet lagt til det Pariserhjul, da den har indsat 12.000 kr. Hun har vundet i 8 år med en rente på 0,4 i den kommune. Ja. Og til det, der bruger vi formlen for annuitetsopsparing, som er, at ON er lige med Y gange med parentes E plus X, parentes slut, opløftet i N minus E, divideret med X. Og dermed, der bliver vores formel for udregningen af vores ydelse, som vi indsætter per måned på 12.000, ganger vi med parentes E plus X, parentes slut, opløftet 650 minus 1, divideret med 0,004. Og dermed der får vi en samlet opsparing på 1.401.004 kr. Og O'en er den samme opsparing efter en antal timer. Y er ydelsen, altså det vi indsætter per termin. X er rentesatsen per termin, det regner vi tilbage eller vitaminer, over den samlede opsparing. Ja. Og som I kan se i vores udregning, så har vi, at antal terminer er 96. Og det tal, det kommer af, at alle tidsintervaller i vores udregning skal være det samme. Og det vi har fået at vide, at ydelsen er per måned, og at renten er per måned. Så omregner vi de her 8 år, som opsparing varer, til måneder. Det vil sige, at vi ganger 8 med 12. Wow! 96! Pariserhjulet koster 295.000 euro. For at få det i danske kroner, dividerer vi det med valutakursen, som er 746,53 divideret med 100, som får 1 euro koster. Det vil sige, eller det skal vi så gange med 295.000. Det vil så sige, at Pariserhjulet koster 2.202.266,5. Og det vil sige, at opsparingen er dermed ikke stående. Men i stedet kan de også vælge at købe Pariserhjulet på afbetaling til en månedlig rente på 1%. Men det kræver, at de laver en udbetaling på først 150.000 euro. Det vil sige, at før de begynder at optage et lån, så skal de altså betale 150.000 euro kontant. Og 150.000 euro, det er lige med 1.119.795 kr. Vi tager Pariserhjulets pris og minuser med udbetalingen, som så giver, hvad vi skal leje i lånebanken, som er 1.082.468,5. Og derfor bliver vi nødt til at finde ud af, hvad vi skal indsætte i banken hver måned. Og derfor bliver vi nødt til at bruge en ny formel. Og det er derfor, at vi skal finde ydelsen, som er Y, som vi fandt ud af før, så vi skal afbetale på lånet hver par måneder. Og derfor får vi formlen Y lige med N gange med X divideret med 1 minus parentes E plus X parentes I opløftet i N. Og L, det er lånets størrelse, og de andre faktorer er samme som opsparingen. Og derfor er vores udregning Y lige med 1.082.468,5 gange 0,01 divideret med 1